Hej, det er mig, der hedder Michael, og jeg er 26 år. Jeg er lige flyttet her til Herning by, hvor jeg stort set kun kendte en håndfuld mennesker, der er flyttet til. Jeg kan godt lide det, at man en gang imellem starter på helt bare bund, og er nødt til at blive presset til at komme ud af sin komfortzone for at lære nye mennesker at kende. Så læser jeg bøger en gang imellem. En af de bøger, jeg har læst, det er 7 gode vaner. Af de 7 gode vaner, der synes jeg specielt, der er 2 af dem, der er rigtig, rigtig gode. Den første, man skal være proaktiv. Det handler om at fokusere på de ting, man kan gøre noget ved, frem for at fokusere på de ting, man ikke kan gøre noget ved. Den 5. vane, som jeg også synes, der er rigtig, rigtig god og stor relevans for, når man er ude og laver et salg ved en kunde, eller til en kunde, det er, at den hedder, man skal sørge for at forstå, og derefter blive forstået. Og når man er ude og snakke med kunden, så handler det jo om, i stedet for at snakke for meget, så handler det om at lytte mere til kunden, forstå kundens behov, og efter arbejde så hen mod at udfylde kundens behov. Og som det også fremgår i det CV, som jeg har vedhæftet, den e-mail, jeg har sendt til, så fremgår det, at jeg har arbejdet på McDonald's, og der har jeg både arbejdet ude ved kassen og inde i køkkenet. Ude ved kassen, der lærte man det med, man lærte mere salg, som I garanteret også ved, hvad er. Og så, jamen en af de ting, jeg rigtig, rigtig godt kunne lide ved at arbejde på McDonald's, det var det teamwork, som man havde. Ved at have det gode teamwork, så opnår man egentlig det, der hedder 1 plus 1 er lige med 3. Og så har jeg arbejdet i Kvickly, hvor jeg har været salgsassistent. Og der har jeg igen fået noget mere kundekontakt. Og så har jeg været selvstændig. Selvstændig, det har været noget, som jeg virkelig har nyt af. Da jeg blev presset til at komme ud af min komfortzone hele tiden, med flere kunder hele tiden. Og det giver også igen den gode motivation med, at når man har haft en dårlig start på en måned, i stedet for at gå ned med fladet, så er man nødt til at blive ved med at arbejde. Igen, det handler ikke om, hvordan man starter noget, det handler om, hvordan man slutter noget. Så man er nødt til at finde løsninger konstant, og dermed får man et rigtig, rigtig stort ansvar, både for sig selv og sin egen virksomhed. Og hvordan I har garanteret det med, at man skal opnå nogle budgetter, som I har lagt for dagen. I starten, der vil jeg, hvis jeg får jobbet, i starten der vil jeg kigge efter, hvor mange kunder skal jeg cirka kontakte eller ringe til, før at jeg opnår et salg. På den måde får man cirka, man finder ud af det gennemsnit, man har. Og så kan man igen regne ud, hvor mange kunder skal jeg ringe, hvor mange kunder skal jeg kontakte eller ringe til, for at opnå det budget. Og for lige at lave en afslutning, så det er jo i Thailand, jeg er jo selv asiat, så jeg tror jeg vil falde godt ind. Det var egentlig alt for mig. Jeg håber, jeg hører fra jer.